bruge direkte hjemme i stuen, lige foran fjernsynet, og i stedet for at sidde i sofaen, bare at slappe af. Så kan du træne. Ja. Os. Daily Amane. Lige præcis. Det her. Det er 5 kilo. Og den er ret tung. Men nu vil vi starte, og så gør I det bare helt lige præcis som at spare hjemme. Vi skal nok foran gøre det fjernsynet. langsomt, så I kan følge med. I dag starter vi med nogle gymnastikbolde, som vi vil bruge. Ready? Go! Og så gør I bare hjemme i stuen foran fjernsynet, og så får I rigtig god træning. Og så er jeg lidt rundt nogle gange. Jeg skal med mig. Op på bolden og lave de helt normale. Og hvis man ikke kan rigtigt, så kan man jo også lave armbøjninger. Ja, præcis. Eller træne baller ved at sidde på bolden. Man kan også gøre. Og så skal man også trille lidt rundt. Har vi de her smarte ringe? Hvor man kan lave mange forskellige akrobatikker. Akrobatikker. Jeg tror, det er venstre noget. Man holder lige ringene. Så er det vigtigt, at der er noget. Og så svinger man op. Nu, efter drikkepausen, som selvfølgelig er tilladt hele tiden, vil Stine vise noget med nogle hopring, som er rigtig godt for maven. Og bagefter vil vi gå over og se nogle vægte. Det er vigtigt, at man ikke får dem op. Fordi øvre dele har vi Amalie. Den var 10 kilo. Det er godt for armene. Det var lidt hårdt. Og det er også godt for maven, kan man se. Hvor føler du smerten? I armene. Wow, det må jeg sige. Det der er den berømte squat. Til noget med maven igen. Nogle mavebøjninger, som er rigtig godt for maven. Og holder på håret, fordi det skal selvfølgelig ikke blive ødelagt. Og så siger man bare 1, 2, 3. Og sådan fortsætter man bare helt op til 100. Og så gælder det om at få foden ind i. Det er vildt godt for skrigemusklerne, hvis man har højdeskræk. Og så sidder man bare. Det er så godt for lårbasserne. Nogle danseboots. Kom ned, imens jeg holder fast. For hele kroppen. Og det vil mændene også synes godt om, hvis deres kroner vil begynde på. Hvad mangler vi så der, som man også kan derhjemme? I'm coming, Gertrude. Og starter bare helt almindeligt ud med små hap. Og så kan man løbe. Og køre stræt rundt. Sving om. Og så bukker man lidt ned i benene. Og så svinger man bare. Og sådan bliver man bare ved til man når de 100. Og vi fortsætter bare. Det er rigtig godt. Jeg kan mærke det. Jeg tager lige mit svedbånd. Man skal bare passe på, at hårfrisyren ikke falder af. Altid hold på håret. Det er vigtigt, damer. Det er før træningen. Hold på håret. Så det var det, vi havde for i dag til jer hjemme i stuerne. Vi håber, I kan bruge det til noget, og at I måske vil sende et billede af jeres fit buddies. Og så ned til Daily Amane, så vi kan se jeres forskel og se, hvordan vores gode tips bliver til jeres gode.